Hej Jasmine og Mika, det er fordi, at jeg har set jer overraske mange, hvor jeg kommer hjem til dem, og det gad jeg godt prøve, så jeg håber virkelig, at I kommer herhjem. Jeg hedder Carla, og jeg er 10 år. Min mors telefonnummer kommer til at stå heroppe. Hej hej!